Efter pausen skal vi igen med akutlægerne på arbejde. Det er i mandagens afsnit af Redningskvinder om lidt. Og så fortsætter den nye sæson med depotjægerne. Du får 4 nye afsnit fra kl. 21. Programmet præsenteres af Dansk Hudpleje fra Bote Pacific. Programmet præsenteres af Elexic.dk. Elektroniske cigaretter og e-væske online. Hvis du stadig mangler lidt, så har jeg faktisk brug for en date på fredag til min veninde Sanne. Du ved, hende hurtigt snakkeren. Og selvom hun er fra Tyskland. Programmet blev præsenteret af 50.000 kroner lån fra DER. De er altid på jagt. Holy what did you buy, dude? Big money, big units, big buys. Depotjægerne, nytårsaften i aften kl. 21 på TV3 Puls. Der er børn i Danmark, som har brug for din hjælp. Derfor samler vi nu ind til børneindsamlingen. Kan du høre mig nu? Der gælder mig en lærestreg. Se børneindsamlingen live på TV3 lørdag den 15. november kl. 20. Børneindsamlingen støttes af Komi, et hjerte til forskel. To make the journey and not fall deeply in love, you haven't lived a life at all. Anthony Hopkins og Brad Pitt. Meet Joe Black, tirsdag kl. 21 på TV3 Puls. My God, you've got your work cut out. At finde drømmehjemmet kan være et mareridt. Are you kidding me? Men hvad du end gør, giv aldrig op. If we can do it, anybody can. Hjem kære hjem, ny afsnit onsdag fra kl. 21 på TV3 Puls. Om en time fortsætter den nye sæson med depotjægerne, og du får 4 nye afsnit i træk i aften. Men først skal vi med akutlægerne på arbejde i Redningskvinder.